dag skal vi tale om udbrændthed. Det er vigtigt at forstå, at vi lever i en verden, der kræver mere af os. I denne video vil jeg dele mine tanker om udbrændthed og hvordan du kan forebygge det. Lad os dykke ned i dette vigtige emne sammen. Lad os starte med at slå fast. Udbrændthed er et reelt problem. Det er en tilstand af følelsesmæssig, fysisk og mental udmattelse, forårsaget af langvarig stress. Forestil dig en væg, der er blevet mørkere med tiden. Det er sådan, udbrændthed kan føles. Udbrændthed kan forebygges. Pas på dig selv, lyt til din krop og sæt grænser. Få nok søvn, spis sundt, dyrk motion og brug tid på ting, du holder af. Lær at sige nej og sæt grænser for, hvor meget du vil arbejde. Søvn. Uundværligt for din sundhed. Søvn er afgørende for at forebygge udbrændthed. Uden tilstrækkelig søvn kan vores krop og sind ikke fungere optimalt. Få de timers søvn hver nat, du har brug for. Regelmæssig motion og en sund kost kan også forbedre din søvnkvalitet, hvis du sidder og tænker, at du ikke kan sove. Prøv at skære ned på skærmtid for sengetid, og sørg for, at dit soveværelse er mørkt, stille og køligt. Undgå koffein og tunge måltider tæt på sengetid for at fremme en dybere og mere afslappende søvn. Boost oxytocin, lykkens hormon. Oxytocin er et hormon, der udløses, når vi føler os glade og forbundne med andre. Det kaldes ofte lykkehormonet på grund af dets evne til at fremme positive følelser og sociale bånd. Boost dit oxytocin-niveau ved at bruge tid sammen med dine kære, del oplevelser og skab minder sammen. Giv kram, kæle med et dyr, dyrke motion, lytte til musik eller deltage i fælles aktiviteter som dans og sport. Disse aktiviteter kan hjælpe med at øge oxytocin og skabe en følelse af samhørighed. Oxytocin er som en slags magisk støv, der får væggen til at skinne og gnistre. Det er en kraftfuld måde at forbedre vores velvære og styrke vores relationer på. Husk, at du er det værd. Du fortjener at have det godt, sæt grænser og prioriter din egen sundhed. Giv dig selv lov til at slappe af og gøre ting, du holder af. Husk, at du er god nok, som du er. Tak fordi du så med. Udbrændthed kan ramme alle. Det er okay at bede om hjælp, hvis du føler dig udbrændt. Tal med en ven, et familiemedlem, en kollega eller din læge. Bare du kommer ud med det, for det er det vigtigste skridt. Prioriter dig selv og tag de nødvendige skridt for at finde glæde og sundhed i dit liv.